Ja, velkommen endnu en gang til Bang & Olufsen og en præsentation af vores nye højttaler, som vi kalder Beoplay P2, som er en Bluetooth-højttaler, der er egnet til at være med i tasken, om man nu skal på ferieturen eller man skal på et job, hvor man lige har en lille pause. Så er der rigtig god lyd i den her lille en. Den er så avanceret, at man kan shake for at skifte nummer. Den lille størrelse skal man ikke lade sig forlede af. Lyden er faktisk helt fantastisk. Så kom ind og oplev den i butikken hos os og se, hvor dejlig den er. Den findes i 3 skønne farver, og den kan også købes på vores hjemmeside eller vores webshop, som hedder beoesbjerg.dk. Og hvad koster det her fantastiske produkt, Beoplay P2? 1.299 kroner.